A. Det her det er en dokumentar om, hvordan vi lavede mit album Boldplay. Bad Hoffis sidste projekt. Bad Hoffis sidste projekt. Nu er resten af dokumentaren. Albumet er ude. Det hedder Butterfly. Det er på Spotify. Apple Music. YouTube Music. Alle steder. Amazon Prime. Hey, let's go. Musikvideo kommer i soon. Og jeg udgiver sådan også en ny single. Og Deluxe kommer i år. Hey, jeg håber du nåede det. Jeg håber du nåede den her dokumentar. Kunne du ikke smitte sub, ikke? For noget, fordi bare for støtten, ikke? Bare for støtte kanalen, vi kan ikke tjene penge med den her, ikke? Ja, det er det pure passion. Så... For passion skyld, ikke? Så smidt sub. Lige her nu. Og nu resten af videoen. Hey. Den her video bliver lang. Jeg skal bruge den her lang tid på den her video. Day one of my album. Hey, Patrick. Jeg lavede en dokumentar om mit album. Bottle Flip. Det skal en dokumentar. Jeg skal ellers finde det. Mig selv. Vi er i gang med introen. Ja. Christine. Intro. Christine part til intro. Det er bare til, at vi stop. Vi er bare... Vi kan bare kigge ind den her. Så er det overstået. Hey, nu kan jeg få noget skyld, så lad mig synge. I love to make music. Så må jeg tjene nogle penge på din navn. Ej, det kan ikke lade sådan der. Altså, jeg føler lidt, efter jeg lavede, efter vi har lavet de to EP'er, ikke? Jeg føler også, at vi ikke skulle have lavet Loverboy. Jeg føler bare, det jeg føler det godt. Jeg kan godt lide det, ikke? Jeg har måde føle, at Deathslane er bedre. Jeg var med til Deathslane. Jeg hører med Deathslane. Patrick, hvad hører du mest? Loverboy eller Deathslane? Deathslane. Ja. Jeg føler ikke, vi skulle have lavet Loverboy. Jeg føler, vi skulle gå i gang med albumet først. Nu er vi klar. Nej, Loverboy var en god opstart. Ja, måske du ret, ikke, men du ved, det er bare ikke lige så meget som diss tracket, men det er også diss tracks. Måske skal vi også være færre ved det. Ja. Det er vores eget første solomusik. Ja. Og det var en god start. Altså, vi fik en sammen på 100. Stik af. Så ved vi skal gå efter. Ja. Så er vi ikke bange for at lave sådan noget som stik af. Jeg glemmer at lave det sagt til min mor. Så... Nå, men vi arbejder. Jeg har sunget, jeg har optaget. Jeg kan bruge det. Patrick, hvad langt... Hvad er status? Our producer is cooking, make some fine, lave de første fine ting ved introen. Jeg har ikke endnu lavet tracklisten, men jeg tror, Hjertet Smiley skal nå ud af 3. Min første ting var Hjertet Smiley. Resten var bare, skal bare være der. Det var noget, det var ikke så musikvideoer. Albumet kommer først ud, når vi har optaget alle musikvideoer. Imens vi har lavet... Patrick? Hvorfor nogle sange skal have musikvideoer, synes du? Vi skal lave Onkel Klovn, det skal vi. Okay. Det skal der være en musikvideo til, det er den første. Mm-hmm. Hvad skal være nummer to? Hvad skal vi være? Loverboy?
Jeg synes, det skal være stikke af. Stikke af, okay, ja. Ja. Clara skal bare være noget specielt. Det skal bare være vores ting. Ja. Clara undervurderet. Er det rigtigt, Patrick? Ja. Clara undervurderet. Det må være også 100. Den er undervurderet, ja. Ja, den burde også 100. Vi synes, den er god. Mm-hmm. Præcis. Mm, og så har vi stik af mere. Fint nok, så får vi en musik, vi får stik af. Men vi er i gang med et album. Imens vi får i dem. Men vi kommer først ud med albumet, når alle sange og musikvideoer er færdige. Hey. Hey. Så jeg skal høre på introen, Christine. Er vi klar? Ja. Første listen. Jeg har ikke været det samme som var før. Kan det bare ikke være det samme som før? Kan det bare ikke være det samme som før? Kan det bare ikke være det samme som før? Kan det ikke være det samme som før? Kan det bare ikke være det samme som før? Kan det være det samme som før? Kan det være det samme som før? Hvad synes du? Vi har lavet den bedste intro til et debutalbum. I don't give a shit. Jeg siger lige nu i Danmark. Jeg er ligeglad, der er ikke nogen, der har lavet en bedre intro til et debutalbum i Danmark. Ikke nogen. Ikke engang I Kumeller. Nej. Det er os. Bedste intro i år. Yes. Yes. Den er perfekt. Det er The Evolution. Ja. Det her vil udvikle dansk musik. Og nok give a shit. Men det her, det er godt. Det er det bagger. Det der intro, det var bagger. Det er kun introen. Lad os lave resten af albumet. Ja. Lad os lave en mumble rap sang. Ja, hvad? Nå, skal jeg bare lige eksportere den? Ja, gør det. Er vokalen høj nok? Det er den. I forhold til musikken det. Der? Ja, det er den. Er det? Okay. Det synes jeg. Jeg siger gennem det, for det bliver nemmere. Jeg synes livet er hårdere end min gæld. De er kommet i himlen, hvis jeg er dead uden held. Jeg tænkte, der var forkert. Fordi jeg vender ikke mere. Lige meget hvad fuck der sker. Okay, status. Stadig et. På albumet. Just gonna work on this. Just don't worry. Vi har lige at beatet til den anden sang. Det er dejlig. Og så kommer Jarl og Smilies. Bang. Tracklist. Det starter tracklist. Dejlig. Så kommer Billy Jarl og Smilies. Kan du forestille dig introen, Patrick, ikke? Ja. På albumet. Og så kommer dejlig. Og så bagefter kommer ja, der er smileys. Ja. Det er så banger. Det er bare sat sammen der, banger. Jeg tror, vi skulle op til nogle musikvideoer, når vi står op.
Jeg vil prøve at finde en ny location. Nogle gange skal vi bare spille League. Spille League. Hvad laver jeg? Content. Vi lavede det andet beat. Ja, vil du høre den? Ja. Okay, her kommer den.
Nå. Ja, så virkelig. Så. Vi er i gang med at optage vokaler til Dejlig. Så ja. Så venner, jeg skal til at høre, hvad vi er optaget nu. Vi er 33% færdige med den her. Yes. Så lad os køre. Og vi er oppe her en dag. Men hvad er Miley? Miley? Billie Eilish! Oh, ja, ja. Det her bliver bedre end Jarlas Smileys. Ja. Det er sådan, når vi better Jarlas Smileys. Det bliver bestørre end Jarlas Smileys. Det er lige før, det her skal være single. Ja. På et tidspunkt. Men jeg tror, vi tager mine vokaler her, ikke? Og putter dem derovre, Patrick. Okay. Du ved, de der to der, ikke? Ja. Du vil kopiere dem og sætte dem derovre. Ja, jeg havde at sige det. Nå, okay. Ja, ja. Ja. Det er godt jo. Det kan jeg godt, ja. Super. Jeg skal videre. Jeg vil sniffe en mega lang bane sammen med min dejlige dame. Hvad var den hed? Dejlig. Det er, det er fordi, jeg gerne vil også skrive en dokumentarbrug til albumet. Så ved du da, Asbjørn skal høre vores anden sang på albumet. Dejlig. Det bliver godt, det bliver godt. Hans første sang. Ja. Og også sidste sang. Det går an på, hvad det går an på hister her. Nej, han skal lave, jeg prøver at oversætte, at vi skal også komme med på, vi laver et damper remixet. Damper ja, klubben. Ja, ja. Og så hvad nu det hedder. Vil du skulle sige, du skal sige sådan der. Jeg vil bare gerne have min damper. Ryger på min lamper. Jeg vil gerne ryger på min damper. Damper i klubben. Og jeg er sulten. Bare, det skal bare være en sang. Og jeg er sulten, fordi... Fordi hvad? Jeg vil bare gerne have en damper. Damper. Vi skal lige have dig ind i det her musik her, for det er første gang. Ja. Jeg prøver så også at Aspen til at komme med på remixet. Monster, det kunne også være fedt. Så du skal nu med. Jeg er en sanger jo. Ja, men du behøver ikke at være sanger. Jeg er sådan en rigtig hyggemand, ikke? Jeg er sådan en hyggesanger. Ja, ja. Han lytter bare. Han er bare kritisk. Ja. Han er bare vores kritiker. Så det gælder musikken. Så vi sidder og venter, plads ikke er i gang med beatet. Vi glæder os til at høre det. Og vi har også bankt nye måneder i dag. Skål. Hold da. Optaget mukbang. Vi skal optage musik i mig på i morgen. Til Unge Klovn. Hvornår er det, du sendte mukbang ud? I morgen. Det er faktisk min mukbang, tror jeg.
for det var sådan en rigtig hygge, ikke? Sidder inde i en bil med god musik og bare sidder og nyder det. Det bliver nok den bedste, vi har optaget. Ja. Vi kan også have lavet en hvor det er, at du kører din bil, ikke? Hvis jeg må låne den, ja, det må jeg sikkert godt. Ja. Og så låner jeg min mor, så har jeg min mors bil, ikke? Ja. Så kører vi bare, så jeg kører bag dig, og du kører bag mig eller andet, ikke? Ja, ja. Og så så streamer vi imens, at vi laver det der stream, vi gør på mandag i SMA til 5 måneder. Næste gang du kommer på en mandag, ikke? Så tager du din bil med, og så kører vi bare, og så laver vi monter mandag. Hvor kører vi hen? Vi kører bare rundt i Slag. Vi kører bare rundt, og kører bare en lang tur og stræb i til et røde 3 måneder. Nej, bro! Det er ikke 3 måneder. 2 måneder. 5 måneder. 5 måneder. 8 måneder. 8 måneder. Så vi køber 8 måneder. Så drejer vi 8 måneder på 1 måneder. Så drejer vi 8 måneder på 1 måneder mandag. Nej, bro! Det er bare 4 værre. Det kan nu ja. Vi skal lave Monday Mandag i en bil 2. Det regner meget. Ja, men vi skal lave Monday Mandag i en bil 2. Ja. I en bil 2? Ja, jeg har lavet det med Rasmus en gang. Ja. Rallemus, Storbælt. Rallemus. Ej, ved du hvad er fedt, ikke? Har Rallemus med på mit album? Eller det næste? Har Rasmus med hvor? I min bil? Åh oh, ja. Han vil bare sidde og... Ah! Nej, Rallemus har skrevet til mig. Hvad? Han skrev... Ballstream! Hvad? Ja. Yeah. Jeg tror bare, jeg var fuld. Ja. Og så skrev han på min stream, at han ville gerne invitere, at han spurgte mig med på McDonald's. Så sagde jeg ja, men de kom aldrig. Det er også fint nok. Jeg tror, det kommer en dag. Jeg tror, Rasmus han kommer med på det. Jeg tror, Rasmus ikke? Hans sidste video bliver det der for os. Han vinder den. Ja, Rasmus ved den, og så vil den endelig blive kaldt R9. Ja. Er derfor. Hvem er Ronaldo? Cristiano er Cristiano. Ronaldo er R9. Ja, Cristiano, ja. Ja. Fordi han hedder Ronaldo. Ja. Til fornavn. Sandt. Under halvandet år til brug, så er det slut the week. Det går på. Ja. Det er også fordi, jeg tager det stille og roligt med det, ikke? Jeg stopper med det, tager det stille og roligt. Ja, jo. Det er svært. Også fordi, man kan ikke bare tage en 12-tyrker. Det er hårdt. Det er også fordi, det er på min skole, de siger sådan, at det er hårdt at tage en 12-tyrker. Men jeg havde en grim frisyr. Ikke den der. Ikke den der. Den der. Hvad er det? Har du ikke set den? Jo, men hvad er det? I don't know! Skal du ikke have den? Vis den lige. Men den her video kommer ud om lang tid, når alting er færdigt. Så kommer den her ud. Jeg vil så gerne have en dambam. Og jeg vil bare få en dambam. Jeg vil lambam. Jeg har ikke været så meget længe. Vi hører beatet. Patrick. Ja. Åh, kig lige på kameraet. Vi hører beatet. Det bliver så et anderledes album. Det bliver alt muligt forskelligt. Geo er på. Og jer der smiles. Jeg damper en damper på min lampe. Vi er færdige med Dambarklubben! Hapsar, ja.
små kugler. Jeg går i IKEA. Fulde af damper. Dampe, dampe, damp. Hvad så? Er vi lige optaget den første musikvideo til Bottleflip? Ja. Prøv så, du ved det. Ja, prøv så. Vil den lige passe. Skal I ikke kigge over det her projektet her, som I kan se? Så. Den tager jeg lige til. This is like a private plane, we have a plane. This is like the first time I am chained. Meget jeg ikke magter, så jeg må stjæle cigaretter. Er det koldt nu? Er det koldt nu? Jeg vil bare have noget ud, jeg vil bare have noget gennem sku. Jeg vil bare have noget gennem dagens sku. Jeg vil ikke lade det ene slippe væk. Åh, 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 det her som et fedt, det her som et sommerdag. Det her som et sommerflamme. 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 Det er sick. Det er komplekse. Det er så komplekse. Beat. Ja. I til albummet, den sang jeg altid skal lave, og så er den lang. Ah, altså, jeg prøver med, jeg prøver at gøre som Asbjørn, det er jo sådan, sådan her sådan her. Yes. Ja, ja. Og så skal jeg, og så efter det skal jeg bruge min vokal her, her mig selv. Ja, vi tænder vi op til. Skal du op til? Ja. Det er det bedste program, siger jeg bare. Ja, ja. Vi laver alting, ja, ja. Og det er gratis. Ja, ja.
noget fedt. Stop gætter. Nu. Så er vi færdige med det album. Vi vil høre det bagefter, og så kan vi give jer vores ærlige vurdering på et andet tidspunkt. Den her video fortsætter. Hey, vi er i gang med den sidste session for albumet. Vi er i gang med albumtitlen Butterflip. Men når vi lader beatet færdigt, og så skal jeg synge mine vokaler. Og så er den klar. Og så skal vi op til musikvideoen lige bagefter. Eller måske skal vi lige lave beat til. Vi skal lave for meget. Og så den til min mor. Og millioner tanker part 2. Hvad så allesammen? Vi har lige optaget Damper musikvideoen færdig. vi venter på Asmus kommer. Så optager vi fra Vins i næste uge. Og så kan vi endelig sige, at det her album er done. Vi har lavet Bottle Flip. Og vi er i gang med den sidste sang. Den er til min mor. Yo, what up? Det er lang tid siden, jeg har filmet til min dokumentar. Vi tager også lige en kop te. Og det er det sidste klip. Der er sket mange ting siden da, ikke? Vi har fået et nyt albumcover, fordi at et albumcover skulle ja, der var nogle problemer med det albumcover der. Facebook godkendte det ikke, så det ville ligge, så der var problemer. Og Twitter og det der, ikke? Så det godkendte ikke, så jeg må på et nyt albumcover, så det lød mig som 4-årig. Bare clean. Det var også mig som 4-årig før, ikke? Men sådan med lidt attached, det er ikke? Måske kan jeg få det på Deluxe. Så album done. Jeg vil gerne spille noget af det for jer. Jeg er på YouTube lige nu. Det kommer på Spotify, hvis jeg synes det. Jeg er ikke ved noget af det. Problemet var bare ikke, hvad det hedder, at det skulle kunne være ud den 11. januar, ikke? Ligesom det her dokumentar her, ikke? Men så var der nogle problemer her. Så var der så var der problemer, og så skulle jeg betale over $100 for et eller andet. Så. Men vi har masser af bangers. Lad os starte med dejlig. Spiser ice cream, Molly. Jeg bedre lige Kylie, Molly. Ja, vi gør en tur med Billie Eilish. Og forestil dig den her, ikke? Og så lige efter, Jarlo Smileys. Jeg har planlægget det album godt, men det er ikke den bedste sang på albumet. Men den banger. For meget, er det for meget? Hos en ven. Yeah, man.
Tja, ja, hvad nu? Vi kommer til at lave det musikvideo til det her album, ikke? Og så skal vi arbejde videre på Deluxe. En sidste ting, ikke? Det er måske Pat Huffys sidste projekt. Måske, hvad nu der, hvis vi kan, når vi kan få det. Men det her er i hvert fald Pat, jeg skal sige, at Pat tager en pause, ikke? For kanalen, hvad nu det hedder. Jeg håber, han kommer snart til. Jeg håber, han kommer. I kommer stadigvæk til at se ham, men bare ikke så meget, som jeg har gjort. Jeg håber, vi ønsker dig det bedste, Patrick, ikke? Og vi vil arbejde på Deluxe efter. Så hvad noget, jeg vil fortsætte videre arbejde på nogle helt mere projekter. Jeg vil stadig ikke lave musik. Jeg håber ikke, vi har mistet Patrick 100%, ikke? Men og det siger Patrick heller ikke, vi har, og det tror jeg også på. Noget, det hedder. Og jeg holder alle, Patrick, og jeg håber, vi kan snart lave noget mere musik sammen. Så ja, det er det måske Pat Huffys sidste projekt. Så thank you. See you, fam. Thank you for watching my dokumentar. Hey. Tak fordi du så med. Fortsættelse følger.